Hej og velkommen. Nu er det blevet tid til en lille juleupdate her fra min YouTube-kanal, hvor jeg lige vil kigge hurtigt tilbage på 2020 og fortælle, hvad der vil ske i 2021 her på kanalen. Og det, jeg har rimelig mange planer i hvert fald. Lad os se sådan, at 2020 har selvfølgelig været påvirket meget af corona. Og det har også gjort, at min oprindelige plan for den nye sæson Rollespillets Verden, den blev simpelthen aflyst. Jeg filmede nemlig noget i starten af januar. Men jeg kunne aldrig rigtig følge op på det, fordi alt rollespil blev aflyst hen over 2020. Så i stedet for, så endte årets fokus med at være på de her karakterfortællinger, som jeg lavede i stedet for, hvor jeg tog ud til LV, eller der hvor LV bliver afholdt, og fortæller lidt om, hvad jeg har oplevet gennem tiderne derude. Så det var sådan lidt et nostalgisk tilbageblik. Derudover så har jeg jo i februar været i gang med at filme Valley Final Judgment, som er sådan den her store action-basker-film. Store, altså det er ikke en super lang film, det er en novellefilm, men den var ambitiøs i forhold til hvad jeg sådan lige først havde planlagt. Jeg synes i hvert fald, det blev en rigtig sjov actionfilm, og jeg havde jo lovet, at den skulle udkomme her i slutningen af 2020, eller det gjorde jeg i den oprindelige trailer. Sidenhen der rykkede jeg det til sådan lidt mere usikker dato. Og det betød simpelthen, at jeg blev ikke helt færdig med at redigere filmen, fordi at så skulle jeg pludselig i gang med at bygge mit hus op. Blandt andet så har jeg været i gang med at bygge det her studie. Men det var ikke kun studiet, der var mange andre ting i huset, der også kunne bygges om. Så selvom jeg allerede næsten var færdig med studiet i september, tror jeg lavede en video om det, så var der mange andre ting på huset, der skulle bygges. Og der kom også nogle problemer, fordi der gik mus i mine ledninger, jeg havde trukket herinde i studiet. Og der var... jeg var slet ikke færdig, da jeg lavede videoen. Jeg skulle også trække en masse strøm og sådan noget, så der var en... Det var et ret stort projekt, og det endte med at tage hele efteråret og bygge færdigt her i mit hus. Nu er jeg endelig kommet i gang med at redigere igen, og jeg er faktisk nået så langt allerede nu, så at jeg er faktisk ved at have en DVD-film klar med Valley Final Judgment. Så allerede i januar 2020 er det faktisk ved at være muligt at få den her film på DVD og Blu-ray. Så lige så snart filmen den udkommer på... på YouTube, så kan den også fås på DVD og Blu-ray. Og alt det her ekstra materiale, som er på DVD'en, der er ret meget ekstra materiale, der er halvanden time eller sådan et eller andet. Alt det ekstra materiale vil selvfølgelig også komme på YouTube, så DVD'en er kun, hvis man sådan, synes, den er fed at have stående på hylden, fordi alt materiale kommer også på YouTube hen over året i løbet af 2021. Så som sagt, i januar, der kommer, jeg tror, det bliver den første weekend i januar, Der udkommer Valley Final Judgment. Endelig. Næsten et år efter, vi filmede det. Det bliver en... Det kommer faktisk i flere cuts. Det første cut er det, jeg kalder Compact Cut'et. Som er sådan en... kortklippet version af filmen. Den er så klippet meget tæt, hvor at, det er meget actionfokuseret. Og sådan formateret til YouTube med... med sådan meget hurtige klipninger af den slags. Og efterfølgende så kommer der så en director's cut, som er en noget langsommere version af filmen. Den er næsten dobbelt så lang. Og så der dvæler jeg meget ved de enkelte indstillinger. Bruger lidt mere tid på at skabe stemning og sådan noget. Så der kommer til at være masser af materiale her i 2020. Rigtig meget ekstra materiale her fra den her film, hvor den var at lave filmen og fraklip og alt den slags der. Men der bliver altså også tid til noget mere rollespil. Fordi jeg prøvede jo som sagt at lave en rollespilsvideo her i en serie af rollespilsvideoer i starten af 2020. Og jeg fik aldrig rigtig afsluttet det på grund af corona. Men jeg har faktisk fundet på en alternativ måde at slutte videoerne på, som jeg synes er ret sjov. Så det er jeg i gang med at optage nu her. Og så kommer der en alternativ slutning på de her rollespilsvideoer. Så det kan jeg også glæde jer til. Så det vil sige, at i starten af 2020 her, eller første halvdel af 2020, der vil jeg også udgive en ny sæson af Rollespillets Verden. Hvad emnet er, det vil jeg ikke lige afsløre endnu, men det er noget, jeg aldrig har prøvet før, så det var en lidt speciel oplevelse for mig. Det er sådan en,
det var noget, hvor jeg virkelig tænkte, okay, det, jeg aner ingenting om det her. Hvad er det, jeg har rodet mig ud i? Og det kom der noget ud af. Og det skal vi selvfølgelig se. Og det er altså sådan, at jeg vil udgive Mail for Justin's videoer i sådan, den første del af månederne henover 2020. I hvert fald den første halvdel af 2020. Og så sidst på måneden, der kommer der så et afsnit af Rollespillets Verden. Så jeg vil udgive sådan vanlige videoer og Rollespillets Verden sådan lidt samtidig henover første halvdel af 2020. Min plan er sådan, som jeg hele tiden har gjort, at udgive videoer cirka hver anden uge. Og for det er sådan lidt det tempo, jeg kan følge med i, fordi jeg er jo kun amatør YouTuber. Jeg har masser af arbejde og sådan noget ved siden af, der også skal holdes ved lige, familie og så videre. Så vi fortsætter med cirka hver anden uge, kommer der videoer. Og faktisk, så jeg har jo skuffet lidt måske her sidste halvdel af året, fordi der har ikke rigtig været noget nyt materiale på min kanal, efter jeg udgav sidste afsnit af karakterfortællingerne. Så har jeg primært været i gang med at uploade gamle videoer til min YouTube-kanal, gamle LV-videoer, som ligger på LV's hjemmeside, men som ikke ligger på min. Og fordi jeg gerne vil samle alle videoer på min YouTube-kanal. Så det har været lidt gamle videoer, jeg har lagt op. Men inden året er om, kommer der faktisk allerede en ny video. Fordi jeg vil gerne udgive en lille appetitvækker til Bailey Final Judgment. Det er en lille video, der handler om, hvordan jeg fik ideen til at lave Bailey Final Judgment. Den kommer inden nytår, og så i starten af januar, så kommer så Bailey Final Judgment. Der kommer i hvert fald masser af rollespil og film for mig af. Rigtig god jul og rigtig godt nytår.